jetzt in Bein auf. Wir konnten sie. Komm schon, Sophia! Sophia! Kassa! Lili! Lili! Ro! Kassa! Sophia, Ro! Janus! Hey Janus! Okay Sophia, it's good! Yeah! Elbaf, du willst kein Bier auch halten. Så er det mig, der får over. Nej, det spiller det ikke. Jeg synes, de er ret gode, de velbalanceret. Ja. Jo. Sophia! Sæt den, Freja! Kom igen! Lækker gjort, Freja! Kom så, guys! Kom nu! Du har taget to fejl! Kom nu! Fuck på! Hjem, Sophia, hjem! Og så stramt! Ja, hvor er det stramt! Stå på! Ja! Sådan! Pas på, pas på, pas på! Ja, tak! Godt mål, Madsen! Nej!
Ja. Og lige ad vejen, og så kommer han. Man kan ikke 90 grader. Kom nu, fucking! Skyder! Siden vi har spillet alle. Hækker så Janus! Bare fucking baff. Men siden vi har spillet alle deres kampe ulovligt indtil videre, så får jeg det. Ja, Issa! Kom igen, Issa! Det var rigtig lækkert! Kom nu, guys! Fart på! Noget energi! Det er fordi, vi ikke ser deres hul. Det er dig, der er.